Her vil vi vise et forsøg, hvor vi prøver at brænde noget PVC-plast af. PVC bruges som isoleringsmateriale på langt de fleste elektriske kabler. Og her vil vi prøve at vise, hvilken effekt det har i forbindelse med en brand. Jeg står med et stykke ganske almindeligt kabel og et stykke lakmuspapir, som er følsomt over for syre. Og lakmuspapir, det reagerer med rød farve, hvis det bliver udsat for syre. Hvis jeg prøver at holde det inde i røgen uden PVC'en i branden, jamen så sker der ingenting. Det ændrer ikke farve. Hvis jeg så sætter et stykke PVC-kabel ind i flammen, og samtidig holder lakmuspapiret ind over flammen og ind i røgen, så ser vi meget hurtigt, at lakmuspapiret reagerer med en rød farve. Vi kan sågar, hvis jeg viser her, hvor jeg har holdt fingeren, så kan man se, at der, hvor det ikke har fået røg, jamen der er der ingen farvepåvirkning. Det vi ser, det er, at når PVC brænder, så dannes der rigtig store mængder syre, og det er faktisk saltsyre, som frigives, fordi at PVC'en indeholder store mængder klor. Og der er en tommelfingerregel, der siger, at 1 kilogram PVC-plast frigiver en hel liter koncentreret saltsyre. Og den syre, den er altså i den røg, som branden udvikler, og kan forårsage enorme følgeskader i form af korrosion.